Hej så YouTube, og velkommen til tredje episode af PvP'er. Ja, det er survival games i den her episode, og vi rusher bare syd på mappet Holiday Resort. Og vi spiller på en server, der hedder ProMC Games. Jeg kan faktisk lige sige IP'en, men der skal nok være link på, i beskrivelsen. Det kan også godt være, der kommer et på skærmen lige om lidt, men det er i hvert fald play.promcgames.com. Er det ikke? Jo, det mener jeg. Iron Boots. Jeg tager den her ned. Tag den her op. Mangler du boots? Og jeg mangler boots, ja. Jeg har ikke noget armor. Jeg har lidt til dig. Jeg har et Jeg har 3,5 armor bare. Har du 3,5 armor? Jeg smider lige noget til bag dig. Boots. Nå, vi løber videre, ikke også? Har du noget svært? Nope. Deathmatch starter. You shitting me. Okay, vi tager 2 games i den her episode. Altså, jeg har ikke engang noget. What? Er det stacked? Nej, de er non-stacked. Han. 5 liv. GG. Wow, du fik alt stoffet. Okay, hvor mange armor bar har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kan du godt lige give mig lidt armor, bare lige sådan, så det er lidt mere fair? Så har du 7 armor bar? Ja, jeg mangler, ja. Og jeg har 4,5. Så tag den her. Okay. Hvor mange har du nu? 4,5. Ja, nu har jeg 7. Så tag din jernhjelm af, så tager vi sådan her. Og så gør jeg sådan her. Ja. Så har vi begge to kun det her. Okay, super. Har du... sorry. Jeg har det her, det er det bedste svær, jeg har. Og så har jeg ikke noget andet, der matcher det. Og man må ikke bruge bue. Ej, kan vi godt sige uden sword? En fistkamp. Okay, vi tager med sword. Jeg har en flint, der styrer mig. Det er ikke okay, fordi du har meget bedre svær end mig. Jo. Okay. Okay, vi starter. Vent lige, jeg skal lige lede. Okay, jeg er klar, du siger go. Go. Jeg tager mine bukser af på grund af... Okay, det gør jeg så ikke. Det giver mig så meget. Jeg tager mine sko af på grund af, at du har ikke så godt svær. Hvad? Jeg tager mine sko af, så er du ikke så godt svær, fordi du ikke har så godt svær. Har du også rod? Hello, du må ikke bruge bue. Jeg har faktisk en ekstra rod til dig, hvis du vil have den. Okay. Så bruger vi rod, okay? GG, det havde jeg faktisk ikke. Men jeg har en bue til dig, så kan du lige give dig halvdelen. Okay, Vi starter nu. go. Nu skal jeg lidt stille, men Vi koncentrerer os bare. selvom det ikke rigtigt. Og jeg tror, vi har en regel til, at vi bare skal nå til deathmatch, ikke også? Jo. Okay, du bruger ikke fishing rod, okay? Okay. Smid den lige væk. Hej hej. Jeg har ikke flere pile. Lidt nærlært. Og jeg synes, vi lyder rimelig smadret, så er vi det også, fordi hvis I har hørt i en vlog, som måske meget snart kommer op, måske, hvis vi uploader den, så fortæller vi i hvert fald, at fuck, du er til på at gå ind i den. Fuck, den skader! Okay. GG, vi tager et game mere. GG, vi tager et game mere, Så vi ses i en game. Vi ses en game. Okay, nu har vi lige en lille irriterende nyhed nok. Ja, der kommer desværre kun et game. Blandt andet fordi, at jeg har... blandt andet fordi jeg har en ikke særlig god mus til at optage lige nu, så ja, jeg kan ikke rigtig PvP med den her mus, så sorry for, at jeg døde, men det var nok fordi, at jeg kan ikke få noget PvP. Helt ærligt. Ja, helt ærligt, Holden. Helt ærligt, altså. Det var bare fordi, jeg dræbte dig, altså. Hallo. Ja, Det så gør ikke noget.
det var desværre kun en meget, meget kort game i den her episode. Jeg håber, I bliver over med os. Men ja, jeg tror, vi vil optage til game senere, når jeg får min mus. Men det er altså fordi, at jeg var hjemme hos Holm i går, som I nok måske ved, hvis I kigger på Party Games nummer 2. Men ja, den kan I også gå ind og tjekke. Men ja, så desværre kun det her game. Men var det ikke alt for den her episode? Jo, husk at gå ned og tjekke Instagram og Twitter. Holman får snart en, hvis I kan se den nye beskrivelse. Vi har lavet lidt om på den. Så der er ikke så meget at sige inden. Bye bye. Bye.